Nej, det skulle jeg gøre. Nej, så brug den der ketchup der. Ja. Flask. Du var så hårdt. Og nå. Jeg skal også vinde. Nej, jeg skal også vinde. Du bruger da hænderne, mand. Du snyder. Nej, jeg vandt du. Der vandt jeg. Jeg vandt. Ja. Flask. Nej, det er mig, der vinder, når den falder ned over dig. Du skal ned her også, dig. Så vandt jeg igen. Okay.